Af alle rådne revyer, man kunne lande nu, er vi da godt nok lande nu det rådneste. Og en skala fra 1 til 10. Prøv så lige at spørge, hvor meget det rager mig. Og en skala fra 1 til 10. Hvor meget rager det til dig? 0. Men hvordan fanden er det egentlig, du lyder? Har du sunget hele nat? Ja, stemmen den er efterhånden lidt slidt. Det er ligesom en revy. Sig mig, hvad mener du egentlig med det? Ja, det du siger. Det er en rådden revy. Det er jo vel lige godt utroligt. Jeg tror simpelthen, det er første gang i 13 år, at du er enig med mig. Hvad fisen sker der egentlig for dig? Sig mig, har du ikke fattet den skid? Det er slut. Som i helt slut. Slut? Hvad? Har du da tænkt dig at gå på pension, eller hvad? Om jeg har tænkt mig at gå på pension. Er du døv eller dum? Revyholdet har pensioneret os begge to. Så rigtig for alvor? Hvorfor har de det? Ja, fordi de ikke kan finde noget mere. De har hugget alt det, der var værd at hugge fra andre revyer. Og det eneste sjov, der er sket her over skole de sidste år, det var da Jens over fra elektriker, han var kommet til at tage 2 forskellige sko op. Og han opdagede det engang selv. Så det er slut. Det kan du da sige dig selv, det kan da ikke passe. Nej, det har de altså gjort. Slutbrud. I den kasse tom. Den er så tom, at det pedeller ikke engang gider at bruge den til skruer. Fuldstændig lige så tom som en skål med kartoffelsalat over i kantinen kl. 12:15. De siger, de glæder sig til at prøve at komme til julefrokost og være med fra starten af. Og du ved, hygge rundt omkring i de små øråd og sådan noget. Nå. Og hvad så med os? Ja, hvad med os? Får vi så ikke buffet i år? Nej, det skal du nok ikke regne med. Men jeg skulle hilse fra revygrupper og sige, at de kommer til at savne os. Og det er med vemod, at de takker af. Men det er sådan, det bliver. Hvor er det kedeligt. Ja, det må du nok sige. Jeg synes selv, at jeg ikke får buffet igen i år. Ja, men tak for nu. Vi kommer til at savne jer.